Som I kan se her, så hækler jeg i dobbeltgarn. Det jeg gør, det er, at jeg tager en af de to tråde, putter nålen på, så lægger jeg de to lapper, jeg skal sy sammen, op ad hinanden. Så kører jeg nålen ind i den sorte, kører simpelthen ned langs siden af lapperne, og så over i den grå. Ind i den sorte, og over i den grå. Som I kan se her, så er der sådan nogle bump her. Dem skal man gerne ind imellem. Men man skal også finde et sted her midt på, hvor man kan køre ind, ellers så kommer der store huller. Så man finder simpelthen bare et sted, du kan stikke nålen ind. Og så syr du skiftevis fra den ene lap til den anden lap. Efterhånden som du får syet det, så skal du lige stramme lidt til, sådan at man ikke kommer til at kunne se syningen. Strammer lidt til. Som I kan se her, så kan man faktisk ikke rigtig se stingene. Hverken på den ene eller på den anden side.